avslut. Nummer 06 parkerar på. Nummer 03 parkerar på. Magnus Døgn. Nummer 9 på tavler. Victor Andersen. Nummer 5 på Falkon Nora Larsen. W7 på Bjergbro Hjalte Fæld. Nummer 09 på Tøn og Team Statics er det Robin Andersen. Og nummer 3 fra Kalundborg er det Bertram Larsen. Jeg kører ikke, jeg er ikke meget ordentligt, så rammer jeg. Det der hop der nu, som her. Ja, jeg kan godt se det, så kører jeg. Skævt. Og se, hvordan anden ligger havet på det. Og lige starten her, vi har Markus Lett med på Markus Lett, Nora Henriksen, Magnus Døgn. Og det er Markus Lett. Det er ikke noget. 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 Det er ik